Det er en ordning, som jeg har glædet mig over. Ja, både da jeg var socialminister, men selvfølgelig også lige siden jeg tiltrådte som miljøminister for snart 8 måneder siden. Det er en ordning, som i de forholdsvis få år, den har eksisteret, allerede har givet et meningsfyldt indhold til mere end 100 udviklingshæmmede mennesker over. Vi nu 10 skovhjælperprojekter fordelt over hele landet. Og jeg er utrolig glad for at kunne bidrage til at lægge arealer og lægge bygninger, og, men så sandelig også for alle skovens gæster. Her i Boserup Skov, der er det sådan, at op mod 200.000 årligt besøgende, de i fremtiden kommer til at opleve en renere, finere skov. Alle de mange skolebørn og børnehavebørn, som kommer her, jamen de får ny hjælp, får mulighed for at møde en gruppe mennesker, som I måske ikke ellers bare lige møder rundt omkring. Så af den grund, så synes jeg, der er alt muligt god grund til at takke både... Steffen Solberg. Jeg plejer at se, altså fuglene er ligeglade med, hvordan det ser ud. Bare der er plads. Så er det egentlig, at de kommer ind. Ja, det var ikke godt. Nå, det er det. Vi har bare vores egen regntøj. Og vi får snart noget nyt. Nå, gør I det? Ja, det er rigtig meget. Vi har kun en vinteruniform. Det var godt.